Willkommen to Baskerville. Det hele begyndte, som ting jo gør, med noget så enkelt som en stok, der blev efterladt i vores hus af en ukendt gæst. Nogen der har noget her, man kan skide. Jeg finder det. Jeg lover, jeg finder det sted. Der er lag her, Watson. Lag på lag. Ingenting passer sammen. Vi leder efter en dame! Ja, det gør jeg også, jeg er træt af at være alene! Kan jeg lide, Watson? Der er en febrilsk kvalitet over denne usandsynlige historie, der appellerer til mig. Det er jo det mest respektable hotel i hele London. De smiger mig. Godt. Det er også planen.